så de ikke rigtig kloge. Og først og fremmest, religion har intet at gøre med liv, eller sex, eller virkelighed. Det er rent symbolsk. Og det er jo selvfølgelig, fordi folkekirken er et rent dække for fascisme. Som ved at komme rundt om sine forhindringer, sine blokeringer, så kan man opnå en langt større grad af klarhed. Ja, så og man kan opleve sine egne drifter og følge sine egne drifter. Er det der, vi skal henad? Men ja, det er jo netop det, der er pointen, at det er ikke sine egne drifter. Det er jo alt det her imbecile freudianske behovsnonsens. Mennesker har ikke behov, men mennesker er kanaler for kræfter, som er karakteristiske ved, at de er uselviske. I det øjeblik, du er selvisk, i det øjeblik, du tænker på dig selv, så har du simpelthen mistet kontakten til livet, ganske enkelt. Lad mig prøve at slutte en kontakt til en anden væsentlig faktor i din bog. Det, hvad skal man sige, det mere prosaiske, civilisationskritiske. Den vestlige civilisation går under. Ja. Det er en meget indviklet, eller det er ikke så indviklet, men det er en lang historie, men den vestlige civilisation går under. Mener du, at vi står et sted, hvor verden er blevet så forfærdeligt, at sådan en advarsel er nødvendig? Jeg giver mig ikke af mig at advare. Jeg prikker ikke. Jeg konstaterer. Men der er jo to kan man sige, tendenser i verden i dag. Den ene er magthavernes tendens, som er i retning af centralisering. Og det er jo Hitlers gamle drøm om, at den ene halvdel af verden skal være den anden halvdel slaver. Ikke sandt? Det er jo derfor, vi bomber dem sønder sammen i Irak, fordi det har de ikke lyst til. Men der er også en tendens, der går i den modsatte retning. Og den ser vi selvfølgelig også i Mellemøsten, som er en decentralisering, hvor man graver sit eget kulturelle grundlag op og vil have lov til at være i fred. Og den, som sagt, det er det, der er karakteristisk for de to tendenser, det er, at den første er rent ideel i den forstand, at det er et eller andet, som nogle suits beslutter bag lukkede døre. Men den anden tendens, den ser vi, den er reel, den ser vi hver eneste dag. Og den yderste konsekvens, det er naturligvis terrorismen. Og det er jo selvfølgelig beklageligt, kan man sige, at mennesker kan drives dertil. Men der er en forskel, fordi du gør terrorismen til det, som i virkeligheden udsletter civilisationen i sidste ende. Der er jo dem, der mener, at terrorismen i dag, jamen, det er et relativt begrænset fænomen, som hvad skal man sige, politi og efterretningstjenester kan komme efter. Ja. Forholdsvis overkommeligt. Jo, men det er jo også fordi, der kommer en ny faktor ind, nemlig cyberterrorismen, som er groft undervurderet. Fordi det, der afgør en krig, det er jo ikke, hvad der foregår på slagmarken, men det er, om man er i stand til at ødelægge samfundets substruktur i kraft af energikilder og trafikmidler osv. osv. Og det er muligt den dag i dag. Og de mennesker, som sidder inde med den magt, de er totalt uansvarlige. Det er folk, som er gået direkte fra at spille Doom, ikke sandt, og går over til at spille det med vores allesammens liv. Og det er næppe noget, der kan standses. Lad os prøve at slutte en ring her. Det, som Politikken skriver, et hovedværk i dit eget forfatterskab og i dansk litteratur, står der oven i købet. Jo. Og du vil skabe en ny og bedre verden. Det har du fortalt. Nej, det er en ny verden i hvert fald. Nej, jeg har skabt en verden. Du har skabt det er jo klart, at alle verdener vokser ud i litterære værker. Og dermed er det selvfølgelig også nærliggende, at der vil vokse en verden ud af det her. Er det en bedre verden? Jamen, der er ikke nogen bedre verden, der er kun den næste verden. Og hvad er kvaliteterne i den? Jamen, den slags vurderinger, den kan man jo, dem kan man jo diskutere fra nu af til morgens aften. Altså, alle verdener har jo sine, og alle kulturer har sine fordele og sine bagdele. Det, man kan sige om denne her kultur, som man skal kalde den, det er, at den her, den lød tør, ikke? Den lød tør. Men nu er der kommet brændstof. Ja, det er jo så spørgsmålet, om det er så brændstof til, at den kører videre, eller det er brændstof til at opbrænde den. Det er jo aldrig til at sige. Men det er i hvert fald det, som er litteraturens rolle. Og, men altså, det er jo, den går jo 400 år ud i fremtiden,
Og naturligvis beskæftiger den sig også med noget, der er en lille smule mere nærliggende. Mm. Og, og der kan man jo igen sige, at igen, det her tanteri, den her damedhed, ikke, at den er, den er karakteristisk. Den breder sig fra antilitteraturen og til antidebatten. Ikke sandt? Jeg for nylig harceleret Jyllandsposten over, at jeg åbenbart godt havde kunnet skrive under på den her forfærdelige annonce i 70'erne, som senere viste sig at være betalt af den sovjetiske ambassade. Det vidste de jo ikke, som de jo aldrig gjorde det. Men jeg kunne ikke skrive under på en enquete, som var startet af nogle af disse her midaldrende damer, som ønskede kammertonen i flygtningdebatten. Jeg skulle ikke have kammertonen i flygtningdebatten. Lad for fanden, giv dog for fanden racisterne ræb til at hænge sig. Hvorfor? Jeg forstår slet ikke den praksis, at man tømmer Dansk Folkepartis skarnsbande for at hjælpe dem til at lempe deres åbenmundede medlemmer ud og gøre Dansk Folkeparti pænt. Hvorfor skal man gøre Dansk Folkeparti pænt? De råber i mit øre. De råber i mit øre. Jeg bliver nødt til at bremse dig nu. Ja, okay. Hvorfor? Fordi vi skal til at slutte. Allerede? Ja, okay. Tusind tak, fordi du kom. Ja, det var så Deadline denne lørdag. Vi kunne godt være fortsat lidt imod. Det får vi ikke lov til. I morgen får jeg besøg af indenrigs...